I dette afsnit vil vi følge et af verdens farligste rovdyr på jorden. Med dens topfart på 135 km i timen gør den det hurtigere end geparden, hvilket betyder, at ingen er sikre. Med dens varme pels kan varulven klare sig i hvilken som helst vejr. Den kan lugte dem på flere kilometers afstand. Se den lige løbe. Sikke en aggressivitet. Med sådan en målrettethed kan det kun betyde én ting. Aftensmad. Jamen, jeg skal ud og fejre min næstbedste ven ude i byen. Her i aften sammen med nogle andre partyfælles. Nå, men ja, for det meste, så drikker vi bare rosévin, og ja, hvis det virkelig går sagt for sig, så går vi sgu bare over til Breezers. Woohoo! Woo! Jamen, altså, varulve kommer sgu ikke her i byen. Hjælp! Hjælp mig! Vores hund! Hvad? Shit! Hjælp! En påsehund! Hvad? Hjælp mig! Hjælp! En påsehund! Shit! Se hvordan varulven bekæmper dit spytte. Det har fundet en voodoo-dukke frem. Lidt efter lidt bliver den pillet fra hinanden. Hvor bliver den pillet? Husk at se med næste gang, hvor det handler om de forstyrrede Teletubbies.